Præcis. Det er noget andet end 1940, det her. Ja, der er dog kopieret det. Det er det, jeg mener. Så er kæmpe stor voliere, som han havde fået med fuglen. Og ikke de laver andet. Nå, det er den der vogn, der kører. Ja, det gør jeg. Den er gemt sig på den anden side under en dome. Normalt sidder de oppe på kedelryggen. En dampfløjte skulle man altså også have. Så kan I se her, der er sådan en stor beholder siden her. Det er trykluftbeholderen. Luften kommer herfra og går ned i trykluftbeholderen, og så kan den ved hjælp af Kolding Lokomotivklub, efter den er udrangeret, og Djursland Jernbanemuseum, som ligger oppe på Hulundborg. Men ellers har den altid kørt i Vestjylland. Så vi følger ind. Får vi et rødt monster nu? Det er ikke noget. Til dem, der ikke bare har i formiddag, så undrer jeg måske, hvorfor der ligger sådan en flot remise her i Odense. Og bygget så sent. Der har altid været en drøm om, at man havde en storebæltsforbindelse. Den har eksisteret, ja, mange år. Og lige efter 2. verdenskrig, så troede man, nu er den hjemme. Nu får vi den der bro. Og så siger DSB, så skal vi have en ny remise. En stor, flot remise med alt det, der hører til kul og vand og så videre. Og ideen var, at lokomotiverne, de store lokomotiver, kørte enten fra København og til Odense. Hvad gjorde man så? Man i stedet for at have damplokomotiver, mindre damplokomotiver, så nedskalerede, hvis jeg må bruge det udtryk, men motoren på emyren og lavede så Vitra MX. Så MX'eren er i princippet en nedskaleret emyr med en mindre motor. Det vil sige, cylinderdiameteren det er det samme, men man har pillet et par cylindre fra. Det har den ikke. Og derfor egnede den sig til alle sidebanerne. MX'eren er modsat emyren, som har banemotorer på hver hjul, det vil sige, at den har 6 banemotorer. Så har MX'eren, fordi den skal være lettere, så har den kun 4 banemotorer. Det vil sige, at den har en banemotor yderst på hver body. Ingenting, en ny body,
en til en. Så det midterste hjul, vi har på boggien, det er faktisk et løbehjul. Det løber bare rundt. Det er altså med til at fordele vægten, men har ikke nogen drivmæssig funktion. Senere, man kunne koble ved hjælp af et C-kabel, kunne man koble flere lokomotiver sammen, og de kunne køre, hvor man havde brug for det. For eksempel var man i lokomotivnød på det, der hedder Sydbanen på Sjælland, med de der ret store pendlertog, der kørte nede fra Nykøbing og til København om morgenen. De kunne godt være på sådan 8-10 BN-vogne og en førsteklasses-vogn. Og det var store tog, og der kunne man altså under tiden også benytte det. Det, der var det gode ved MX'erne, det var, at den havde en meget, meget bedre lydfolde. Det vil sige, at den larmede ikke så meget. Så da der gik miljø i den inde på Nørrebro, du kunne også se, at de havde disse Danlink-tog, der kom fra Sverige og blev trukket rundt ned på Lersøen, og så kørte de så tværs gennem København oppe på Højbanen. Der ønskede man lydsvage tog. Og i myren, den larmer. Så før man fik anvendt sætterne, så satte man to MX'er sammen, som så kørte i dobbelttraktion op fra Lersøen og så til Rødby, eller hvor den nu skulle hen. Det vi ser her, det er så MX, og den er så typisk for 30'ernes lokomotiver. Hvis man interesserer sig for jernbaner, kører med modeltog, værkeligt eller hvad ved jeg, og går hjem og ser de der lokomotiver fra 30'erne, også de elektriske, så har de nogenlunde samme form. Det var sådan så et lokomotiv ud. Og så læg mærke til, det har altså ikke boggier, men den har ligesom damplokomotiverne faste aksler siddende dernede. Elektriciteten sidder så og driver nogle banemotorer, så det driver disse drivhjul, der er her. Der er altså ikke nogen kobbelstænger som på damplokomotiv, men hvert enkelt hjul har sin egen motor. Den er tung, næsten 100 tons. Derfor har den så også en forløber og en efterløber. Det vil sige, den er dobbeltrettet. Det er lige meget, om den kører den ene eller den anden vej. Desuden, som der vejer, har den en varmekæde i, således den kan levere varme til, når den kører det med passagertog. Disse kasser, der er her, derhen, og en før der spurgte, om der var sandkasser. Damplokomotiven op på domen, her, sandkasser der, og tilsvarende på modsatte side. Og så kan I muligvis se, at der er et rør, der går ned her, og her, og det er sandt.
and go round. So I'm all right in that bit. Yeah. I don't want to be in your way. Cheers.
Kom.